kan se Gex og hvad, alle de der Minecraft-youtuber. Og Mathias. Og han står sådan, nej. Så det kan lige lave meetup sammen. Selv og man kan forestille mig sådan. Jeg har lavet meetup på Dølle Fjellemusse. Det var meget underligt. Så står jeg sådan et børnetelt, det der first grade telt. Og der skulle til at være lidt mere børnevenlig. Alle de små børn. Ja. De kæmper jo ikke. De ser mig jo ikke, de små børn jo. De kommer bare hen til IQ jo, ikke? Det var sjovt. Man kan også forestille mig sådan, altså sød, uskyldig mor, der skal købe noget Gex-merch til sin søn, og så kommer hun lige ind på Matteus-merch. Kommer bare med øl og så, hvad fanden er det for noget, det her? Jamen altså, jo, det er så forbi til, at der kom der de der 16-17-årige gutter med øl og alt muligt, ikke? Ja. Så stod der de 7-8-årige over til IQ. Skørt. Men det er vel også fedt nok for dig, at du har en mere ældre målgruppe, tænker jeg. Det har altid været planen og meningen. Ja. Jeg skal sgu ikke lave, altså med det, jeg har lavet, så vil jeg være lidt forarvet over, ja, det er små børn, så med. Det er også, jeg har altid frasagt mig alt ansvar. Fordi det er ikke, jeg kan ikke gøre for, hvad din 10-årige søn sidder og ser på internettet. Nej. Ja, selvfølgelig finder det mig på et eller andet tidspunkt. Jeg bobber kraftedeme op over det hele, selv på min egen YouTube, altså, og siger tæerne. Så selvfølgelig er der en 10-årig, der støder på min kanal på et eller andet tidspunkt, men det er ikke mit ansvar, hvad en 10-årig sidder og ser på internettet. Fordi jeg har det sådan, jeg har også altid haft det sådan, okay, YouTube er meget børnevenligt. Hvorfor har vi glemt de voksne? Mm. Altså, der skal også laves sådan. Jeg er voksen, jeg sidder og ser YouTube, ikke? Ja, det er det. Jeg ser også YouTube, kunne jeg forestille mig, ikke? Selvfølgelig skal der være lidt til en ældre målgruppe, det er den, jeg har prøvet at ramme. Okay. Ja, okay. Og det er vel gået meget godt, kan man sige. Det, altså det, fordi det er imponerende, det er jo nemmere at ramme den yngre målgruppe, fordi den er så stor. Men at ramme den ældre, hvor der er stadig nogen, men tager med dine visninger, jamen det er gået fint.